Okay, her ser vi Engleharts model over partiernes placering, øhm, og vi vil fokusere på den værdipolitiske skala, som går her, og vi starter nedefra og op med Dansk Folkeparti, som er tilhænger af en stram indvandrerpolitik, hvilket de også er meget kendt for, og de mener, at vi selvfølgelig skal hjælpe dem, som har allermest brug for det, men det skal ikke gå ud over vores samfund. Vi skal ikke gå på kompromis med de danske værdier, som frihed og ligestilling mellem kønnene og vores demokrati. Og de stiller krav om, at indvandrerne de skal få en ordentlig uddannelse, og de skal have arbejde, og at det er ikke acceptabelt, at de bare går hjemme på overførselsindkomster. Så det er deres holdning. De ligger længst nede på skalaen. De konservative ligger lidt højere op, men ifølge deres udtalelser, så er det svært at adskille dem fra Dansk Folkeparti. De har meget samme holdning med, at det er nødvendigt at have en stram indvandrerpolitik, for at det ikke skal gå ud over de danske værdier. De er meget imod de her parallelsamfund, hvor indvandrere lever i ghettoer og skaber deres egne normer og værdier, og på den måde ikke deltager i vores samfund. Og de mener, at det har en meget negativ påvirkning, også på de øvrige samfund uden for ghettoen. Og så snakker de jo om den her demokratiske integration, som omhandler også noget som det DF siger, at de indvandrere skal acceptere, at vi har ytringsfrihed, og at de skal acceptere at deltage i demokratiet, og det her med ligestilling mellem kønnene, at det er vigtigt, at de også opfører sig som danskere på sådan et moralske plan. Og de siger også det her med det vigtige med uddannelse. Så ja, de ligger også, ud fra deres udtalelser vil vi jo sige, at de ligger lidt længere nede. Altså de ligger meget tæt på Dansk Folkeparti. Ja, og så går vi videre til nogle andre partier nu. Ja, Enhedslisten og de radikale, de ligger noget længere op på skalaen, og både Enhedslisten og de radikale har rigtig meget fokus på, at vi skal acceptere og passe på, at vi ikke kommer til at udstøde fremmede, der gerne vil integreres i det danske samfund. Både Enhedslisten og de radikale peger på, at vi skal have bedre sprogskoler, så der kan blive tilbudt flere målrettede danskkurser til udlændinge. Og der skal ligeledes også være modermålsundervisning i folkeskolerne, for at vi ikke støder de fremmede. De radikale mener særligt, at der skal rykkes en række jobcenter ud i ghettoerne, som skal give et tilbud om danskundervisning for f.eks. kvinder på barsel. Og de mener, at i og med, at at udlændinge de vil lære det danske sprog, vil det også hjælpe dem ud på arbejdsmarkederne, så det er en vigtig ting at have fokus på. Og de radikale mener også, at vi skal tilbyde tidsubegrænset ophold til de indvandrere, som gør en indsats i Danmark for at blive integreret på arbejdsmarkedet. Yes. Det var sådan de mest yderlige partier på linjen, og vi kan sige, altså Venstre, de ligger også godt nedad, og det kan man også tydeligt tolke ud af for eksempel Søren Pinds udtalelse med, at vi skal erstatte integrationen med assimilationen. Og også Socialdemokraterne, som ellers sådan traditionelt ligger lidt længere oppe, de er også begyndt at snakke om, at det er vigtigt at stille krav til udlændinge. Så sådan, det er en generel tendens, at partierne bliver trukket lidt længere ned
på den her værdipolitiske skala ned mod den lidt strammere integrationspolitik, også nu her, hvor at flygtningestrømmen er taget meget til i de senere år. Done. Sådan.